bygget et mega sejt og stort slot. Har I også bygget noget? Ja, jeg har bygget et tårn. Jeg har bygget en katapult. Ja, hvad? Jeg er level 30. Jeg er level 1. Og en seriøs. Og en seriøs. Hvor lang tid har I haft det? Jeg har haft det store. Jeg har haft det i måned. Det er lidt godt. Det er dårligt. Ja. Hvor lang tid har du haft det? Nej. Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Er du med? Ja. Okay. Ej, det var vildt. Vi fandt den i skoven. Er den ikke sej? Jo. Er det ikke godt? Jo. Skal jeg prøve at skyde? Ja. Fuck, mand. Den er hård, den er. Sygt. Hvor skal du gøre den? Stygt det hold. Jo. Er I klar på, at I skyder? Ja. Fuck. Er han død? Han er død. Fuck. Det er ikke godt, det her. Hvad skal vi gøre med ham? Skal jeg prøve at skyde? Ja. En, to, tre, fri! Pis! 1, 2, 3, fri! Nå, der er nogen, der banker på. Kom.